Hej, jeg har godt tænkt mig at bygge et hus. Ikke bare et almindeligt hus, men et hus, der producerer sin egen energi. Opbevarer den. Det skal være grøn energi. Ja, måske skal vi lave en vindmølle. Vindmøllen producerer god energi og nogle solceller. Og solceller er lidt begrænset af, at solen ikke altid er der. Der er nogle skyer. Men det overskydende produktion, det kan vi altid genvinde i barin nede i jorden. Det bliver også ret kølt derfra. Det er nok en god idé. Men huset skal også have noget varme til vinteren. Det kan måske være en solfanger. De varmer en stor tank op nede under huset. Den skal være isoleret, og det skal nok bestå af jorden. Vi har nogle kraftværker. De bruger en masse fossile brændstoffer. De ødelægger det som ned, men vi er stadig forbundet af det. Det vil vi ikke have. Derfor skal vi måske lave en biogasgenerator nede under huset. På den måde kan vi blive uafhængige af kraftværkerne. Men hvordan styrer vi det her? Det kan måske styre gennem noget styring til huset. En intelligent styring, der gør, at vi kan bruge energien bedst muligt og opbevare den bedst muligt. Det tror jeg, vi kalder Nordic Off-Grid.